ud som papirbilleder. Og så ved de, hvor mange billeder der er i den der. Hvor mange der er. Man kan bare skrive ned, hvor mange man har lagt ud. Og det er jo smart, at de der automater, bare de kunne sætte de kort ind i billedet. Og så kan man sige, når det billede vil jeg have, det billede. Så kan du vælge alle de billeder, det vil være. For eksempel alle billeder også, så dem man vælger. Og hvad man har lagt i det, så kan du tage de her billeder, som man kan. Man må også sige en ny billede. Ej, nu skal du kaste det ned. Skal vi ikke også lige vente til... Så er det okay. Nå, den der flyver, den har jeg stadig på computeren. Har du det? Der er Portugal. Og farve. Den er nok flot, hva'? Og den har været før, kan jeg sige, fordi det er mærke op på haleplænen. Op. Ja, nu sætter op. Se, mamma. Det er mig. De kører også langsomt. Men det kunne være, det var ham, der skulle guides ind. At der kommer en, der skal guide ham. Hvorfor ser jeg ikke? Nå, det er en lille. Ja, det er en lille. Det kan være, det er en ny chauffør. Som man siger, det er nok en ny chauffør. Så ret dygtig, du er. Det er dig. En sjov flyver. Ja, den ved også ud af måske. Ja. NTC. Ikke? Er det morfar, der skal komme herhen? Du er NTC. Okay. Så må morfar komme herhen. NTC. Ja, så kunne man bare vide, hvad den får. Okay. NTC. Ja, det er det sgu da også. Hvad sagde jeg? Mathias. Ja, det ved jeg. Nå, kan du have det godt? I lige måde.